Hvad nu, hvis ikke jeg kan? Ja, men så. Du kan få et forsøg. Det sker der ikke noget ved. Skal lige sådan her bevæge sig i kroppen. Det er måske helt svært. Det kan måske være helt svært. Skubbeben til at virke ordentligt. Jamen, jeg prøver. Ja. Yes. Super. Super. Ja. Ah, han laver lige et par gange sådan, Max. Flot. Ja, man får vand i næsen. Det er vildt. Men der er simpelthen sådan en helt bestemt teknik, man lige kan komme op med der. Det er jeg godt tænkt. Der er også en anden måde, jeg kan rulle på. Det er ikke sikkert, at I kan se forskellen. Men der vil jeg køre sådan her igennem vandet med min tagrej, så I skovler mig hele vejen op. Det jeg lige gjorde, det var med et stort tag, og så kom op. Ja. Nu laver jeg den anden. Okay. Hvis det kikser, så må jeg kravle ud af kajakken. Okay. Det gør det ikke. Ja, okay.